Hej, jeg hedder Hans Pilgaard, og jeg er sammen med Art People på møde- og eventmessen. Det handler blandt andet om humor, så det er hyggeligt. Jeg kunne godt lide, at han var alvorlig i sin humor og hans udtryk. Det var ikke sådan noget lalle noget, og han gav mig noget med hjem, der hed at lade være med at være så perfektionistisk. Og det er jo egentlig det en gang imellem, at man slår sig selv i hovedet med, og ikke oplever det, man gerne vil, fordi man går ind i sig selv og fokuserer på de forkerte ting. Man skal lade være med at tage sig selv så seriøst. Glemmer man jo også nogle gange, når man er i en hektisk hverdag, hvor det bare kører. Så det er dejligt at blive mindet om. Vi ved det jo godt. Der er alt mulig grund til at grine mere, end vi gør. Men det kan være svært, for der er ikke så meget at grine af. Når man ser nyhederne, når man ser, hvordan verden er, og følger den i forhold til nyhedsdækningen, så er den grum og grusom og modbydelig, indtil der kommer et billede af en glad pandabjørn i slutningen af nyhedsindslaget. Og jeg tror bare, at vi er nødt til, hvis vi skal overleve med andet end det der dystre udtryk i ansigtet, så er vi nødt til en gang med at se på, at der også er noget lidt komisk, vi kan grine af. Nogle gange må man lede efter det, nogle gange må man finde det selv, men jeg tror, at hvis man ser på det med sin humoristiske sans i behold, så ender man også med at tage sig selv mindre højtideligt. Man skal tage sig selv alvorligt, men man skal ikke tage sig selv højtideligt.